Så tager vi lige til sidst. Jeg spurgte, der kan godt være lidt brune pletter i græsplænen. Der er en lige foran dig der. Det hvide, I kan se på vinduet, det er sprit, fordi vi er jo i de kolde måneder lige nu. Så vi har cirka en spritprocent på alt mellem 3 og 5%. Og fordi der er så meget tryk på det her, så kommer det ud i sådan en hvid masse. Men man kan se senere, at det forsvinder, og at det bare bliver helt blank. Prøv lige at komme herhen, så vil I lige se, at det hvide er forsvundet. Lige sådan der. Så bliver det altså spejlblank, når det tørrer. Og hvis I er interesseret i at få et tilbud på vinduespudsning, så skriv I op herunder, eller gå ind på nnvinduespudsning.dk, og så finder vi en pris til jer inden for 24 timer. Rigtig god dag til jer!